Halløj alle sammen. I dag der skal det ikke omhandle hverken vandreture eller noget som helst. Det skal derimod omhandle det her monster, der holder bag ved mig. Fordi nu tænker I jo nok, hvad f*** er det for noget, det her? Og det er sådan, at hvis ikke I har fulgt med på Instagram, så giver det heller ikke meget mening, at der lige pludselig holder en motorcykel her. Men det gør det, når I lige har set den video okay, her. Okay alle sammen. Vi indgår nu et væddemål. Chefen, hun tror ikke på, at det her lykkes. Jeg tror til gengæld på, at det lykkes. Og vi... Det skal måske nok lige siges, at Bosna er jo 7 år. Ja, ja. 7 år. Jeg gætter så. 7 år snakket om at købe motorcykel. Ja. 7 år. Vi har sgu kørt motorcykel i 7 år. Men vi vædder hermed på, at jeg køber en motorcykel, hvis du får planlagt turen til... Hvor starter vi med? Iran. Så... Vi ved, jeg forventer, at jeg skal ud på Stam Barbecue og Handurum og 3 gule partisis. Det ved vi her med. Og vi ved her på med, at jeg får den købt. Om 10 år. Nej, det her det er inden for rimelighedens grænser. Ikke også? Ja. Det er inden for 100 år også. Nice. Godt, vi ved her med på det. Jeg får skaffet sådan en. Slut. Sådan er det. Og efter den video kom frem, så kom den her video. Nu skal I høre noget sindssygt. I sidste uge, der lavede mig chefen jo et væddemål, hvor at hvis ikke jeg købte en motorcykel, så skyldte jeg chefen en durum og en masse paradisis. Men hvis jeg købte en motorcykel, så skulle vi lave et crazy roadtrip til Iran. Og se lige her. Da-da-da! Hvad? Du skal til Iran, baby. Og nok også alle mulige andre steder. Ja tak. African Twin Adventure med alt ekstra udstyr, man overhovedet kan forestille sig. Er du klar, baby? Det er jeg også. Og så kan I jo godt regne ud nu, at den her motorcykel den er skabt, fordi vi skal på eventyr. Og som det bliver nævnt i videoen, så går turen til Iran, og det gør det altså næste år. Og det er jo år. Sådan, at sådan en tur her til Iran, det er jo ikke bare lige en tur ned til det lokale ishus for at få en is. Der skal noget planlægning til, og det er det, vi er fuld gang med nu. Og det er det, den her video, den skal omhandle. Den skal starte med den første del af planlægningen, som jo faktisk er at vise jer for det første vise jer den her motorcykel, fordi at det er jo den, vi skal med. Men derudover, så skal vi jo også til at have planlagt turen. Vi skal have nogle samarbejder i hus. Vi skal have udstyret i orden. Vi skal have det rigtige tøj med. Vi skal også have planlagt hele turen og hele rejsen derned, og hvad vi skal opleve, når vi kommer til Iran. Der er et kæmpe arbejde for at lave sådan en tur her, for at den bliver vellykket og fed, og for at vi kan få noget fed materiale med, og vise også jer et brag af et eventyr. Og det, som den her video den skal omhandle, det er, at vi skal en tur til Hjørring. Vi skal ned til Motorhouse i Hjørring, og så kigge på noget motorcykeltøj, så vi kan blive klædt godt på til den her tur, for de har valgt at sige, at hey, de kunne egentlig godt tænke sig at samarbejde med os omkring den her tur. Men jeg synes, vi er mega fedt, at de vil det, fordi det er en knaldhamrende sko butik, hvor man får noget top professional service. Så der skal vi ned i aften, mig og min bedre halvdel, og kigge på motorcykeltøj. Derudover så ved jeg, at der sidder helt sikkert nogle af jer og har lyst til at vide en masse mere detaljeret omkring den her motorcykel, og det vil jeg gerne lave i en anden video. Men vi kan godt lige lave en hurtig gennemgang af den, så I kan se den, men sådan helt nørdet med den og motorcykelture, og vi skal også have noget GoPro-kamera på den og filme nogle køreture, det bliver ikke i den her video. Det bliver i en anden. Og uden at vi skal blive for nørdet, så tager vi da lige en runde omkring motorcyklen, så I kan se den. Det er jo den her, vi skal til Iran på. Og uden at være motorcykelspecialist, så kan man jo godt regne ud, at det her det er jo et kæmpe skrummel af en motorcykel. Den er kæmpe, kæmpe stor, og der er kasser bagpå. Masser af kasser, og dem skal vi selvfølgelig bruge til at have alt vores grej på. Der er kasser på siden, kasser for oven, der er sågar en lidt dunke her, og hvis man tror, det er drikkedunke, så tager man fejl. Det er dunke til ekstra brændstof, fordi når man kører til Iran, så kan man godt risikere at komme langt væk fra en Statoil, eller en Shell, eller en 7-Eleven, eller alt muligt. Og så er det altså en ret god ting at have lidt ekstra benzin med. Derudover så er der en masse mere til den her motorcykel her, og nu begynder det allerede at blive lidt teknisk, fordi der er faktisk også flere tasker, vi kan sætte ovenpå. Vi har simpelthen så mange tasker til den. Den har alt udstyr til sådan nogle ture her. Der er jo sågar også tasker her på siden. Vi har endda også dunke, der kan sidde på siden, og alt muligt, og en stor taske også til tanken her, man kan sætte på. Ja, nu ender det jo allerede med at blive lidt teknisk, ikke også? Men vi har også en stor kørecomputer, man kan sætte på her. Men det tænker jeg at gå lidt mere i detaljer med i en anden video, som kommer til at omhandle det. For den her video skal egentlig bare omhandle, at nu har vi fået den her motorcykel.
Og vi skal til at planlægge et brag af en rejse på den. Og så skal vi en tur til Jørgen. Den her video, den slutter simpelthen nu af med, at nogen af jer nok tænker, jamen hvorfor pokker skal det være motorcykel lige pludselig? Nu er vi jo vant til at se vandreture, og dem kommer der så sandelig også flere af. Det er ikke fordi, at de stopper overhovedet. Men udover at vandre, så har vi også en kærlighed for roadtrips ud i verden. Og vi har jo kørt en masse på motorcykel førhen. Det er jo ikke første gang, vi prøver at køre motorcykel. Vi har jo lavet en masse ture alle mulige steder hen i verden, hvor vi også har samarbejdet med motorcykelmagasiner og alt muligt. Og det kommer vi også til på den her tur, kære, så vi garanterer jer, der kommer til at ske en masse med motorcykelmagasinet MCTC i forbindelse med den her tur. Jeg har faktisk også før skrevet artikler for dem, hvis man læser de blade, hvor vi har været i Norge, og også Færøerne har vi også, og der har faktisk også været noget med en dansk tur rundt ved Vestkysten på en Royal Enfield, hvis man kender til den. Men nu er det altså blevet en tid til, at vi skal ud på et lidt vildere eventyr i forhold til motorcykelture, så derfor så kommer turen simpelthen til at gå til Iran nu. Men jeg kunne blive ved med at stå og snakke om det. Det gør vi i en anden video. Nu skal vi derimod lige vente på, det bliver aften, og så går turen til Motorhouse for at prøve tøj. Hej hej. Nå, er du klar? Er du klar til, at du skal prøve tøj? Vi kommer i en regnby, så er den ikke vandtæt. Okay, okay, på den måde. Ja. Ja, så er jeg med. Men du kan heller ikke holde ud at have det på næsten, fordi du føler ikke, du kan ånde i det. Nej. Nej. Så man er faktisk næsten nødt til at skal have. Det er jo lavet til motorcykelbrug. Ikke den her, dem her er faktisk ikke dem, der har den højeste vandsøjletryk. Det er, at du har lige en lille lomme her. Så har man sgu lige en lille lomme. Så kan du lige have dit regntøj her i. Snackbag her, baby. Yes. Ja tak. Ja tak, snackbag. Drop regntøj og snacks. Og det er den helt nye jakke for held. Ja, det er en ny, i hvert fald en 2024 udgave. Den har selvfølgelig en lille brum, man kan tage ud. Det, der er så ulempen ved den her, det er jo så et eller andet sted for jeres tur måske. Det ved jeg ikke helt. Det kan ikke lige helt blive enig med mig selv om. Nej. Men det er, at membranen bliver jo i jakken. Ja, det er hvis det bliver varmt. Ja. Men på den anden side, så har du udluftninger her. Det er jo det. Ja. Og I typer, der altid kører i jeres udstyr, også selvom der er 30 grader. Ja. Ja, det skulle vi helst. Dejligt her. Ja, altså det. Nej, det er ikke noget, men det skulle vi helst. Det gør vi. Det gør vi, ja. Det gør vi. Altså, ja. Det forestiller mig, vi har jo siddet på en scooter i Asien, også hvor vi godt nok ikke har fuld motiv uniform på, men nej, hvor fanden har vi vores tøj på, når vi kører til den her udstyr? Så er næste udgave. Ja, den er så høj. Noget dyrere. Nej. Her har du også udluftning direkte ind til. Princippet er det samme i det her, og du lukker den derovre. Ja. Den har så fået noget magneter, så det går meget nemmere. Ja. Her har du en Gore-Tex-membran. Ja. Det vil sige, hvis du kører i regnvejr, så bliver den her fucking våd. Den bliver våd. Okay. Men du kan jo så pille den ud. Når du så har den ude, princippet er det samme. Den har bare, du går ind i en lomme her. Princippet er det samme. Men kører I så, og I så kommer i en regnby, så bruger du den her som en regnjakke. Så tager du den ud over. Og så skal man den ud over. Så kan du bare tage den ud over, så fri for at holde ind til siden og putte den indenunder. Den kan du bare putte udenover, for det er en ganske almindelig regnjakke. Men det er en Gore-Tex regnjakke. Ja. Og I ved godt, der er kun én ting, man kan kalde den vandtæt. Ja. Det er Gore-Tex. Det er Gore-Tex, ja. Yes. Så den kan lidt det, at du kan få en tynd skaljakke at køre i, få masser af luft ind. Ja. Fordi her er luften, i dem her, er luften hen over membranen. Ja. Her er luften direkte ind til dig, når du åbner dem her. Fordi du har pilt den her ud så. Yes. Yes. Og der bliver det så det næste med mig, det er så. Altså jeg ved, alle sådan fantastisk tekniske smarte detaljer, som den her den kan. Ja. Det er ikke altid den, der får brugt den mest. Nej. For jeg har mere sådan, du ved, så får jeg pillet den her, og så bliver så ved den, du ikke, hvor den nej, er. Nej, og så får jeg den aldrig i jakken igen. Nej. Det bliver sådan noget der, ikke også? Ja, så er det der faktisk bedre at køre med den der. Ja, mere den til er sådan, mere simpel ja, det er mere mig. Og mere lækker. Ja, det er mere og mig. Og jeg synes også, den er mega fed. Ja, det er den også, synes jeg. Ja, den kan også få sit lys, og det er måske, den har jeg bare ikke lige, men det kan jeg få hjem. Jo. Nej, men jeg kan godt lide det. Det er bukserne, okay. Der til. Ja, de så vil den her bare være, nu skal jeg finde et billede af. Ja. Og I skal jo ned og køre, hvor der er lidt varmt. Ja.
Og så var det måske smart nok, at det er den lyse udgave af dem. Ja. Okay, lys, det matcher også lidt til motorcyklen også. Jamen, det, jeg tænker faktisk, det vi har, jeg tror overhovedet aldrig, vi har tænkt over, at vi selvfølgelig også kører 40 grader sammen. Den ser sådan der ud. Ja, den er også fed. Den er stadigvæk lys, altså, den er stadigvæk sort, ja. Men du får det der grå. Det er, det, nok, det, er det er nok godt. Noget, jeg, det er gråt, ja. Det ja. Er nok noget, jeg kommer til at blive glad for, når det er, at... Især hvis du har det varmt, fordi så tænker jeg... Ja, det har jeg. Ja. Så, jamen, du fryser også hele tiden, jeg fryser så du behøver det ikke lys, men så kan det jo være... Så kan det jo være matchen. Den er grå. Og det er den her. Ja. Ja, okay, den er også meget pæn. Den er mega flot. Ja, ja, det var den, jeg faldt for. Ja, den er mega fin. Hold da op. Den skal være et nummer mindre. Skal den det? Det tror jeg. Ja. Den er også nice. Bare klippe lidt. Prøv lige et nummer mindre. Ja. Og så skal jeg fortælle dig det næste, jeg rigtig godt kan lide ved den jagt der. Jeg har faktisk mange ting, jeg rigtig godt kan lide ved den jagt. Den er heller ikke så tung at have på, som mange af de andre. Nej. Og den har to ærer. Den har to ærer? Ja. Så den vil også passe godt på. Det er simpelthen en fuldstændig videnskab over, at jeg skal købe tøj, og nok specielt sådan en som mig, som er helt ny i det. Jeg ville jo umiddelbart have gættet på den bossen, han lige har prøvet, at det passede perfekt. Det gjorde den ikke, så der blev man jo ret klogere. Ja. Og prøv at se her, det den ikke har. Den har ikke den der skide irriterende lynluft, der sidder her. Nej, fordi det er... Så du kan faktisk køre med den sådan her, men ja. Du kan også få den sådan lukket ordentligt til. Hvor er spejlet? Hernede. Og tag lige, hvad sød kan det midterste. Ja. Du kan... vi kommer også i shorts her. Du kan da bare hoppe ind og motorcykeltøj. Der er masser. Det er fint, der står et eller andet to. Ja. Det er super fint. Men det hjælper så ikke, hvis den anden nærmest ikke, altså hvis puderen ikke fylder med, så kan det jo fint nok, jeg skrider, men jeg smadrer min knæ og min hoft, inden jeg ja, når... hvis ikke der er puder med. Ja, det er det. Ja. Men det er der i det meste. Men de fleste tekstilbukser, der fylder faktisk ikke hoftebeskytter med. Det skal man selv tilkøbe til. I det. Ja, det er det gode ved Trilobite faktisk. Altså Trilobite, de er pisse dygtige til at lave jeans. Ja. Det er også det de lever af. De har også forsøgt at lave lidt med nogle jakker, men det fungerer ikke. Nej, det er jeans, de er dygtige til, men det er fordi, dem som firma, de går rigtig meget op i sikkerhed. Ja. Ja. Så de laver en buks. Den her, det er den, vi starter med. For, jeg ved snart ikke, hvor lang tid vi har handlet med dem. 6-7 år eller sådan noget. Det er, at så laver de en buks. Ja. Sikkerheden er i orden. Dernæst, så går de ind og kigger på, jamen hvad kan vi gøre for, at buksen er komfortabel at have på? Ja. Så har de, du kan ikke se det rigtigt, den her, så har de lagt et ekstra stykke stræk ind her. Okay, nice. Det kan man bedre se i den der. Så man reelt sidder. Det er for komforten. Sidder godt på den. Så går den ordentligt op bagtil. Ja. Så har de lavet de her ekstra strækpaneler, når I sætter jer på cyklen, så strækker den ekstra her. Okay, genialt. Så når det du læner dig fremad, så har du den bagpå. Så strækker den der. Ja. Så det er lidt ligesom en læderbuks i racerudgaven, når vi sidder sådan her. Der har de her også altid her og her. Og der, ja. Ja. Og det næste, de så laver, det er udseende. Ja, fordi de er jo nice. Altså, de og sådan kom den her til. Og den her har mulighed for at lave udluftning ekstra. Ja. Og der er også ekstra udluftning ind til skridtet der. Ja. Okay, det er fandme smart. Vi kan godt lide gode historier. Ja. Så laver de den her, så laver de probutten, som har en aftagelig membran. Ja. Så den kan lidt en tekstilbuks, men det er egentlig et par jeans, som er vandtæt, hvor du kan pille membranen ud, så den ikke vandtæt, så har du den samme buks som den deroppe, fordi den har også udluftning her. Ja. Men de fandt ud af, at når vi sidder, så laver vi et kryds. Så derfor i stedet for et helt stykke stræk, så har de lavet et kryds heri, så derfor hedder den ProBoot X faktor. Og igen for komfortens skyld. Ja. Fordi det her er ikke så stretchy som de andre, fordi det her er et blandingsprodukt af tekstil, altså couture, og så denne. Ah. Yes, så den er mere stiv i det. Ja. Men meget sjov, men de afprøver det simpelthen selv. Og det er det, der gør, at de er bare så fucking dygtige. Ja. Shit. Helt vildt.
Og det er også en ret. Og prøv lige at forklare igen nu her, mens jeg står med det her kamera her nu. Nu snakker jeg om, at der er gruppe 1, 2, 3 i stød, og i level 1, 2, 3, eller hvordan, i skrid, eller hvordan, prøv lige, så vi... Altså, jeg opererer med, i forhold til at skride, ja. Så er det A. Så er det A. 1, 2 og 3. Yes. Ja. Og 3 A er det højeste. Ja. Ja, den kan klare lidt længere tid, ja. Hen ad vejen, ja. Ja. Og så i forhold til slagbeskyttelsen, der kan du få level 1, og du kan få level 2. Okay, ja. Ja. Hvor 2 er det højeste. Yes. Den, der kan vise fra. Så ved man lige det, til når man skal ud og prøve motorcykeltøj, ja, at det er altså, der er de to faktorer, der spiller ind. Ja, skal kigge efter. Ja, bare fordi, at den er dejligt blød, er ikke ens med, man bare kan surfe ind ad motorvejen mange kilometer i timen. Det skulle man helst ikke, nej. Men, og omvendt, bare fordi man kan surfe ind ad motorvejen, så kan man ikke flyve hen over en frossen rumark. Og så man ikke, hvor... Det er bare blevet sådan helt retroagtigt, hva'? Altså, skal vi bare have en anden motorcykel? Ja, ja, den passer ikke. Ja. Det er da meget. Altså, det er det da, ja. Så skal vi have en æggeskalleren. Ja, så skal vi have en gammel Harley, det. Så kan vi ikke køre så langt. Men... Det tager bare lidt længere tid. Ja, det ser fedt ud, når man kører ned og kører is på sådan en. Ja. Men ville du dø, hvis du fik... Nå, men de er slemme. De er sgu slemme, ja. Ja, det er, altså, det, er det bare. Ja. Jeg er meget slemme. Det er ikke fordi, man behøver at kunne gå og gøre alt det her. Nu er jeg i gang med at lave sådan noget med, om jeg kan gå i spaghetti i dem, om jeg kan. Ja, men det er også rart, og det kan man faktisk godt. Ja, det er altså, det kan man nemlig godt, ja. Det kan godt være. Det kan man sagtens i dem. Men... Men så er spørgsmålet. Ej, jeg vil også sige, jeg vil nok synes, den sorte er pænest. Bukser, ja. Til den lyse jakke. Jeg vil helst også have mørre bukser. Ja, ellers så de lyse bukser vil jo være bedst, fordi de ikke er så varme. Ja, men det bliver så lidt for meget Donkey Kong. Men så skal du vælge de blå bukser og den sort jak. Blå bukser? Nå, det kunne man jo. Og så sort jak. Og så sort jak. Jeg tror faktisk måske også, at jeg er lidt til sort jak, sådan det er varmere. Jeg er ikke så god men, til, når det er... Jeg er ikke så god til varmere. Var størrelsen god nok, eller skal den være større? Det skal være nummer større. Okay, men jeg kan se. Jeg kommer for jer. Okay, det er jo sygt. Ja, hvad kan man få? Joggenbukser. Ja, prøv at se, det ligner fuldstændig joggenbukser. Men det er da dem, du skal have. Det så skal du da bare sidde og slappe af. Chill. Det er jo vanvittigt. Jamen, beskyttelse. Ja, men det er også lidt, virkelig lidt brændsikkert, altså sådan... Ja, ja, det kan jeg godt. Det er sygt nok, altså. Men det er hvorfor? En helt ny shoppeverden. Det er jo en helt ny shoppeverden for dig, det her. Puh, ja, det kan godt gå hen og blive dyrt, det her. Hvis jeg ikke fandt godt, at vi det mindste har lidt samarbejde her. Ellers så... nu skal du slappe helt af, baby. Og du skal ikke kigge på skoene. Du skal... Det er glæder, det er sko. Ja, det er jo helt vanvittigt. Hej, jeg har aldrig været på. Det er bare, jeg synes, det er jo sjovt. Altså, de passer meget bedre, dem her. De passer bedre. Ja, for satan da. De ligner rigtig kobberbukser. Ja. Altså. Og så kan man lige justere klæbeskytteren, så de kommer op og sidder. Man i bootien her. Ja, det er vigtigt. Så de kommer til at passe til ham. Og det kan man også, ja, fordi de, også, de sidder jo lidt. Ja. Og til trods for, at de er noget tyndere, ja, så er det faktisk en level 2 klagbeskyttelse. Så de kan faktisk tåle en tur hen over den frosne rumark. Ja. Men også hvad højtaler er de? De har... Ja, de er faktisk ikke sådan super høje. Det er bare, fordi han er en af de, den unge udgave, skal til at sige, ja. Sætter den der med. Nå, man skal, man skal vel egentlig have dem op for at ja. Skal kunne kasse i knæ, eller hvad? Ja, de er lidt lange i knæene her. Okay. Nå, dem kan man sådan dem kan man hæve op. Okay. Ah, okay, okay. For at han ikke skal lave den der, han laver der. Ja, ja. Det, ja, ja. Ja, det duer nemlig ikke. Nej, vi skal sidde. Her skal vi følge her. Ned her. Så justerer jeg knæbeskytten inden i lommen. Ah, ja. Okay. Og justerer jeg den forkert, så kan han selv få lov. Ja, så de her, de er fede. De er virkelig dejlige at have på. Ja, det er jo sådan en bukser, man gerne vil have på også. Fortsæt mig, det er en ret fin. Og gør jeg jakken? Hvad var det her? Nej, den der herovre. Det er fordi, det er jeg har styr på. Lige prøve. Ja, tak. Og så har du mulighed for at lave udluftning her. Hold da op. Det er jo lige sin reklame her, der står. Ja, det er det. Jeg synes, skal vi lige få den ned igennem butikken her? Den er det ikke.
Det er jo ikke en katorisk. Jo, jeg synes, ja. Lidt mere måske sådan hofte. Jeg er ikke så vidt, jeg går grimt. Lidt mere hofte. Så det bryder jeg mig faktisk ikke om, og det bliver filmet. Ja, det kan man bare ikke vælge. Så er det lidt. Så bliver det for stort, hvis du husker, giver sig med en sejkfugt. Og du har shorts ind under. Ja. Men det kan godt være, at du bare generelt gerne vil have det. Så er der i hvert fald plads til et par skiver under gejler ind under. Ja, det må gerne. Det her, det er en perfekt størrelse. Ja. De er dejlige at have på. Ved jeg også kommer i dem. Så sidder pænt. Det er pænt sætte der. Men man kunne nu sagtens sætte den lys jakke til, uden det havde gjort noget. Ja. Fordi, altså blå og blå. Men jeg tænker bare, at det er rart, at... Ja, det kan jeg godt lide det her med, det er sådan lidt mørkeblå og sort. Ja. Det er... Og de bliver kun pænere. Ja, det er det. Det er det, de bliver mahoni med tiden jo. Mahoni. Nu er det snart din tur til at prøve. De ser sgu da fede ud. Ja. Den sidder faktisk pænt. Men kunne den være et nummer mindre? Må du den nok godt, tror jeg. Ja. Skal jeg ikke lige prøve at finde det? Er du så til blå eller sort? For de er jo ikke, selvom den er blå, er den ikke helt man til den, nej, den har. det tror jeg ikke, at han har lige til. Jeg tror måske blå i forhold til varme. Yes. Ja, de er også fede. De kunne nærmest ikke være mere kobberbukser. Nej, de går nok meget kobberbukser, ikke? Det er en etlæs, ligesom han har. Der har heller ikke plamagen og kævler nogen steder. Nej. Og den har to af, ligesom den der. Okay. Yes. Men med det nye beskyttelse. Ja, det synes jeg så er ret nice. Man skal bare sådan sno sig derude, men man skal huske, det giver sig i hvert fald et halvt nummer. Ej, det er det der. Og der har du også udluftningerne på lårbasseren. Ja. Og flæbeskytteren kan vi justere, så de kommer til at passe. Ellers meget pæne, hva'? Ja, det. Den sidder sagt lige i skabet, den der. Ja, den er fed. Det er dig, man skal forbi, hvis man skal herind. Tør man ikke. Du var lidt mere pulskær end han er. Ja, super frisk. Er det sådan en tyk en der? Og det ser da så fedt ud, hva'? Ja. Ikke noget, som man har kjolt på, når man får motorcykel. Det er fuldstændig åndsatøjset, det her. Men det har jeg så faktisk tit, sådan, hvis man skal noget, fordi så kan man lige have den indenunder, og så kan man lige hurtigt smide bukserne sammen og klæde på, så skal man ikke have noget nyt. Er det smart? Den ser sådan helt badass ud. Du kan køre ned, så du kan lade den del op. Ja. Og du kan køre med den, så du får masser af luft ind her. Når nu du spænder den, så sæt den der, og så kører den her. Ja, for så har man ikke den her. Den er højtalet bagpå. Ja. Hvad hedder det? Højlændet? Ja. Men spørgsmålet er bare, når man så... Jeg døjler jo sygt meget med min ryg. Vil det her så være smartere, fordi man har meget mere sådan varme på den? Ja. Altså, jeg synes, den er pænt. Ja, det er den. Og lige før, jeg tror, du har nemmere ved at komme af og i den. Altså, det, jeg synes, der er mega plus, det er, at de, altså, du ved, de er rare på her. Ja, fordi og de skal lige have løst det her så. Godt se, de skal. Kan du ikke prøve at tage jakken på os? Ja. Prøv lige at tage jakken på os. Og det er bare lige pro-tip, så er det meget vigtigt, at man har kjole på, når man prøver det, fordi det gør det alt en lille smule nemmere. Ja. Ja. Den er fandme fed, den jakke. Er det så fedt med det hvide? Er det grå, eller hvad? Det er hvidt, det her. Det er hvidt. Det må man godt sige, er hvidt, ja. Den er hvidt. Den er ikke grå. Man skal huske at lære farvekoderne. Ja. Ej, det er godt nok nice. Altså, det kan noget begge dele. Ja. Altså, de andre synes jeg også sad mega flot på det. Jeg tror bare, måske, hvor der, tror, hvis vi snakker 30 grader, ja, eller 35 grader, så er det måske... Tror, det er den er nemmere at komme af og i, ja, og... Man kan sige, den har selvfølgelig ikke udluftning. Nej. Men den er til gengæld en etlæs. Ja, så den er nemmere at hoppe af. Jeg tror faktisk, at den her bliver glad for, fordi de ikke fylder så meget. Ja. Når man skal sidde så lang tid. Der skal du sidde rimelig længe. Men det er sådan, man skal sidde. Det er sådan, jeg sidder. Ej, du sidder vel også nær. Fordi der er ryglæn. Ja, jeg sidder. Du sidder og slapper godt af, gør du.
Du sidder der med ryglæn og snacks og det hele. Det bliver frem, så kan du lige lukke den her op, og lidt mere luft. Ja. Ja, jeg sidder sådan her, så lukker øjnene og snor, og så laver jeg det. Det her bremser jeg lige, så kan jeg mærke, at jeg duk med hjelmen. Der falder jeg simpelthen i søvn. Så jeg knalder bare hovedet ind i, hvad hedder det? I den af hjelmen. Ja, det var, så var det lige ned farven af, det ved jeg ikke. Ej, for satan. Jeg vil sige, at du kan bruge begge far. Jamen, jeg tror faktisk, dem her, de er... Og så bare et bælte på dem der. Ja, og det må meget gerne gøre sådan der med bukserne. Altså, det ser bare lidt. Ja. Det ser bare fedt ud. Hvad hedder den sko her? Ace. Falco. Falco Ace. Falco Ace. Lady. Der er nogen, der har fulgt med, så ved alle, at jeg fucking hader den sko. Men dem her, de er fede. De er mega fede, ja. Ja, det gør den faktisk, men jeg er faktisk bange for, at den var for smal. Fordi jeg faktisk har røde fødder. Ja, jeg var også lidt. Jeg var lidt i tvivl om, den blev for smal, men den vil arbejde ud af. Den bare ikke skiser den der vej, men den vil arbejde ud af. Ja. Men nu, fordi jeg synes nemlig, nogle gange, så kan jeg hurtigt sådan, altså ved, så kan det bare ondt, når jeg får sko på. Ja. Selv sådan løbesko og sådan noget, kan jeg godt sådan, synes, de bliver for smal. Spørgsmålet er bare, at jeg tror også, den er smal nok til at sidde godt på. Ja, det var det, jeg tænkte. Ja, fordi du ved, jeg har bare sådan nogle almindelige løbesko. Ja. Men de bliver simpelthen for brede på den ene, så kommer fødderne faktisk til at sove. De er faktisk mega smalle eller brede hans damesko, men de har nogle gode størrelser. Ja. Så jeg tror også, at det er italiensk. Ja, det er egentlig meget nok. Prøv lige at tage jakken på. Jeg skal lige se det helt fulde billede. Der er mens også. Jeg kunne gå til seng. Ja, den er ikke vant til, at den butikken er åben så sent. Nej. Ja, det er alt for sent, Jan. Jeg er vant til at ligge hjemme i sofaen. Ja. Altså, nu er den rolig. Der er vagthund i ham også. Ja. Altså, det har jeg hørt. Han reagerer, når der kommer nogen. Ja, det kan jeg sætte ned med lov derfor. Udenfor. Det er mega nice. Sådan. Ja, ah? Ja, den er godt nok en nice sko, det her. En mega nice sko. Men det, der er det fede ved Falcos støvler, det er, at han laver dem med D3O. D3O, det er noget af det, ligesom det, du har til at sidde her. Ah. Så når det bliver varmet op, så bliver det blødere, og de bliver mere behagelige. Men når, hvis uvalget er ud, så bliver det hårdt at tage fra. Okay. Så når du har haft den der sko på i en halv time, og den blev en dejlig varm indeni, så bliver den blødere her omkring din hæl, og det er mega lækker. Og altså, så er den ikke, så er den ikke så voldsom. Nej. At have på. Jeg døjer meget med min hæl, for eksempel, i sko, hvis de er alt for stive. Men så bliver den blødere her, fordi det bliver varmet op. Ja, selvfølgelig. Yes. Og det er og det gør også, at den er lettere. Ja. Nu er det her en mega god støvle. Ja, det er også nice. Og med en rigtig, rigtig god sål. Ja. En af de bedste såler. Ja. Det er skridsikkert. Men jeg tænker ikke, det er der, vi er. Nej, men jeg tænker heller ikke, man kan gå i den. Altså, ikke helt på samme måde som dem der. Den tænker, der kan man sagtens... Ja. Gå med. Ja. Altså også hvis nu, fordi vi kommer til at tælte den og sådan noget, så kan man godt bare beholde det her på, gå ud i en tur ud, altså hvor man kan sove, og så ligesom bare... Ja, den er nice. Ja, det er et mega fedt sæt. Det er et størrelse også. Hold der er fandme op. Nogen, der kan se kram. Det må man sige. Så skal bossen have prøvet sko. Jeansen er på. Og... Så helt laver dem her, hvis ikke man vil. Jamen, jeg kan bedre lide dem her. Ja, det tænkte jeg. De bliver for street, det der. Ja, det jo. Ja. De bliver for street. Det her, det er mere casual. Jeg synes, de er nice, dem der. Det er sådan, man nærmest godt kunne både sætte på arbejde. Ja, de er ikke fede nok. Det er sådan, at vi skulle noget. De er jo røvflotte. Ja, Helle Hansen, hvis I ser med nu, så skal I til at passe på, fordi... Hvem bliver det vandretur på dem her? Måske helt forkert, det ikke? Nej, nej. Så lyner man jo. Så har man lyn. Ah. Ja, det havde du gjort herover. Når så, fordi det der, jeg viser lige herover. Ja. Det der er så irriterende med snorvånd, det er jo, at de kan jo gå ned, og så kan man vælte og alt muligt. Mm. Så gør man sådan her. Gemmer man lige snorvåndene væk her. Ender i. Og det er sådan en der, man kan vippe ind i. Yes. Ah. Det er sådan en lomme. Nå, for det er den. Den var lavet med den der elastik en. Og så kan man lige lægge den derind. Og så fremadret, så bruger man jo bare lynlåsen. Så er man fri for at skal spænde den. Ah, ja, okay. Selvfølgelig. Men har man så spændt den for hårdt, så kan man holde ind til siden. Og så løsne op. Ja. Men nu er den jo så hængende, men den er jo selvfølgelig stadig. Og lige få den der sidde.
Super, sådan, ja. De er sindssygt flotte. Jeg elsker sko, der er flotte. Du skal sikre jo. Det kunne være flot, den hele. Men den har ankel, ja. Beskytter, og den er forstærket både for og bag. Ja. Det er da et pulsæt, der er. Det kan da godt være, at de skal have snukket. De er jo godt, de er jo lidt store i livet nu, faktisk. Men jeg synes bare, hvis de er lukkede. Men så skal du bare vælge at tage et bælte på. Ja, det gør jeg bare. Jeg har altid bælte på. Du har altid bælte på. Ja. Så det... ja. Men altså, den vil arbejde så større, end den er nu. Jamen, det gør altså ikke noget. Du ser ikke, der er et booty. Jeg er ikke så meget shake that booty. Jeg er ikke sådan en type, der flyver rundt på videoklip. Det er satme med fedt sæt på dig. Ja, det er virkelig pænt. Nice. Jeg elsker skoen også. Det føles også fedt at have på. Det føles sådan helt prof. Men de er ens, ja. Uden at være ens, fordi damen er lidt højere. Lidt højere i det. Ja. Men de er også, altså de her, det er bare en lækker sko. Ved du hvad, det er det her, vi går med. Perfekt. Ej, det er nice. Jeg elsker skoen. Så fik vi prøvet tøj, bukser, jakke og støvler, og nu skal vi så i gang med at have prøvet hjelme. Og det er jo lidt specielt, fordi hvis nogen af jer kan huske dengang, jeg købte en hjelm til chefen. Jeg ved ikke, om nogen af jer kan huske det videoklip, der lige kommer frem her. Så kunne jeg jo ikke lige helt finde ud af, hvor stort et hoved hun havde. Så nu prøver vi lige her. Lad os få målt det hoved. Om det er bare noget, vi tror. Hvis jeg skulle være med studenter med det der, hvor man skal... Det er kun en medium. Det største hoved, så havde jeg fucking skulle give drinks. Det er kun en medium. Kun en medium. Jeg gav også. Jeg gav øl. Men jeg havde det mindste. Hvorfor er det så, at den hjelm, vi har derhjemme til hende, det er en dobbelt XL, og hun kan ikke få den på? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er en børnemodel, du har købt. Nej, ikke en dobbelt XL. Dobbelt XL, og du kan ikke få jeg den på? Jeg kan overhovedet ikke få den ned overhovedet. Det vil ikke være det for en hjelm. Jeg kan ikke huske det nu. Jeg kan ikke huske, hvad det er for en hjelm. Det vil du ikke have. Du vil have en full face. Full face, ikke en fliphjelm til dig. Det tænker jeg faktisk en hjelm. Altså en full face, det er sådan en som den her, for eksempel. Som ikke, hvor du ikke kan åbne op. Det her, det er en fliphjelm. Hvad vil fordelen være? Hvad er forskellen? Den her, den kan låses, så du må køre med den her. Så du kan få ekstra luft ind. Så skal jeg ikke have surfolde ned. Nej, det synes jeg ikke. Det er ikke en smagsag, hvad man er til. Kan den låse simpelthen, så man kan køre med den, sådan der? Det var da dejligt. Det ved jeg, det ved jeg ikke. Så ved man bare, at man ikke er 18 år mere, når man synes noget, der det begynder at blive nice og smart. Men... jeg ved simpelthen ikke, om jeg har en holdning til det. Nej, prøv at tage den her på. Det er en medium. Så ser vi om... nogle gange, så kan det gå den ene og den anden vej. Hold op der. Nu bliver jeg ikke helt mast. Hold lige, inden du får lidt langt stiv. Hej. Og den sidder faktisk rigtig, rigtig godt. Prøv at tage hovedet fra side til side. Ja. Nu får du lige et hook her. Den kommer der. Ja. Altså den her værker i hvert fald ikke engang, som er med for kronisk kodbil. Den ser sat hernede med fed ud, den hjelm der. Fordelen ved den der, det er, at den har et rigtig godt udsyn. Nu skal det ikke dig, der kører, nej. Men det er faktisk også ret, at man kan se, hvad der sker ude til siden. Du skal ikke dreje hovedet ret meget for at kigge ud. Nu er det heller ikke ret at køre, men samtidig er det faktisk ret, at man kan se, ja. Det, den der sker hernede. Ja, fordi den ene af vores hjelme måske, den går nemlig meget ud her, så der skal jeg faktisk altså, sidde sådan her, hvis, fordi man ikke gider kigge ind i nakken. Ja. Ja, der har den der sådan en fordel. Men nu når det er sådan, du gør sådan her, altså hvor skal den reelle sidde henne? Der. Helt deroppe. Ja. Og fordi det er derfor, det kunne godt være, at vi lige skal prøve en small på dig. Fordi jeg havde jo faktisk umiddelbart tænkt, at hvis jeg skulle sætte den på rigtigt, så skulle den sidde sådan her. Det skal den ikke. Så kan du ikke se noget. Så føler du dig, at den falder ned i hovedet af dig. Kan du ikke den, se? Jamen det kan jeg jo ikke selv se. Kan du ikke har du ikke en fornemmelse, at der er noget, der sidder lige her? Ja, jo, men jeg troede faktisk, at den skulle sidde, fordi så sidder den her oppe i mit hoved. Ja, så tror jeg, det er fordi den er for stor. Du kan godt se, så godt den der også på. Så man skal faktisk sætte den derop. Jeg skal faktisk sætte den. Ja, og vi prøver lige på den her i småen, bare lige for at prøve den. Når du tager den op, så er det sådan her. Og så pakker op, helt op, helt op, helt op, helt op. Der, tak. Og så. Yes. Og så sætter den her på. Den er
Puh, det varmt, den her. Den er faktisk rigtig, rigtig flot, den hjemme der. Det tænker man jo bare, at jeg ikke får gruelskund i hovedet. Jamen, det, den er for lille. Er den for lille? Hvor er den for lille hen? Den er i øret. Jeg flytter lige lidt på den. Hvor er han langt stiv? Ja, og lige vendt øret rigtigt. Når du... Nu du tager en hjelm på. Og især sådan, når blokken stiger lidt, og det her ikke kan en skid. Nej. Yes. Så gør du faktisk det. At man tager vind her. Ja. Du ser, jeg har briller på, så jeg kan faktisk godt tage min på. Så har du bare på. Så hiver du ud. Og så sidder den. Ja, okay, så sidder den noget bedre. Og så sidder ørerne også rigtigt. Ja. Ja. Okay, så man skal egentlig lige sådan vippe den ud. Ja. Man skal ikke være bange for at tage vippen. Nej. Nej. Og så følger der selvfølgelig sådan en pindok med til den der. En hvad for noget? En pindok, det er den, man sætter på her. Indvendig visiret, så visiret er dukfri. Det bliver glad for. Okay. Ja, det er vigtigt. Ja, det bliver du glad for. Er du ikke vant ja. Til ved Excelix-hjelmen? Nej. Eller Easy-hjelmen? Der er slet ikke sådan nogle ting med til den. Nej. Men var det solbrille den her? Ja, det sidder herude. Det var du selvfølgelig svært ved at se, når du har den. Kom nu. Okay, nice. Det synes jeg nemlig, det er nice. Så er du også fri for at købe flere Ray-Bans? Nej. Nej. Så hænger det ikke sammen. Nej. Så hænger det bare på ingen måde sammen. Nå, okay. Det er rigtig meget, så man er klar på at sin hjælpe. Og jeg tror, det er der, hvor jeg godt kan blive spækket på det, det er det, når man fx tror, man er sikret, ja. Men så er det uvidenhed, men faktisk ikke er det. Ja. Så synes jeg, det er sådan altså vanvittigt. Men det er også det, jeg plejer at sige til folk. Altså, I må gerne købe brugt tekstiltøj. Ja. Ledertøj. Men jeg vil være påpasselig med at købe en hjelm brugt. Og jeg vil være påpasselig med at købe kæveltøj. Ja. Altså kåbebukser. Ja. Hvad mener du, nogen jeg kender? Jeg ved ikke, om de har vasket det korrekt. Nej, der kan selvfølgelig også være noget, hvis man begynder at vaske det. Ja, og hjelmene ved du ikke, om de har været udsat. De kan være væltet på græs, og du kan ikke se dem. Nej, jeg tænker også en som mig, som man skal ligge i bilen. Ja. Altså. Ja, alle de, der har slaget den sådan for en gang. Ja. Ja, det er heller ikke sådan for. Nej, det går nok. Det går sgu nok. Nu prøver vi lige lidt handsker her. I må også have en sodavand, fordi... Og det siger vi ikke nej til. Faxe Kondi eller Pepsi Max? Pepsi Max. Wow. Maximum taste. Jeg kan lige slappe lidt af der. Knuckle. De er fede. Ja, de er det godt nok. Du bliver lidt bike-check. Hvad? Meget. Jeg er så imponeret over, at der faktisk reelt er pænt tøj. Altså tøj, hvor jeg sådan tænker, det ser sgu lækkert ud, det her. Mm-hmm. At det ikke bare er sådan noget... Altså grimt, tror jeg. Det er ret imponeret. Det er fede, de her handsker. Ja. Fylder heller ikke så meget. Det er perfekt til turen. Ej, det bliver også bare lige pludselig virkelig, virkelig. Og nu skal vi jo Oliver, snart... Oliver, han henter lige en Pepsi Max til jer. Åh, det er hyggeligt. Og du ryger også. Ja. Så ryger jeg lige. Ja, så lige. Ved du hvad, jeg kunne fandme også godt. Lige se på chefens valg. Det blev den her mega fede mat-sorte hjelm, som kommer til at gå sammen med hendes helt nye heltjakke. Sort med hvide streger. Og den kommer simpelthen til at gå med de her trillebite jeans. Mega fedt sæt det her. Sammen med støvler fra Falco og handsker fra Hell også. Altså, prøv lige at tjekke dem her. I så dem selvfølgelig også i videoen. Ja, det er sådan nogle fede motorcykelstøvler. Handskerne. Modellen er ikke ret tyk. Vi skal ikke bruge alt for varme handsker, men vi skal have noget beskyttelse. Og vi alle sammen ved jo, at bare vinden blæser lidt. Især når det er, vi skal igennem den øvre del her i Europa, så er det rart at have hænderne godt pakket ind, så man ikke fryser på vinden. Og selvfølgelig for beskyttelsesmæssigt, så skal man jo selvfølgelig stadigvæk have udstyr på, uanset om man kører i Nordeuropa eller man ikke gør. Men ja, det er et ret fedt sæt det her, det må man da sige.
Og skal vi lige tage en gennemgang af mit, så har jeg valgt akkurat den samme hjelm for Kaba også. Jeg har også valgt en jakke fra Hell, en sort model. Og den kommer også til at gå til et par jeans fra Trillebite. Sammen med også et par fantastisk fede sko fra Falco. Det er faktisk samme slags sko, som chefen hun valgte, bare herremodellen. Handskerne, nøjagtigt de samme igen, ligesom før. Tynde handsker for Hell. Igen, det skal ikke blive alt for varmt. Alt i alt ligner det faktisk rigtig meget hinanden, det sæt vi har valgt. Men vi har brudt med gamle vaner og prøvet at få nogle blå jeansbukser, i stedet for et helt fuldstændig komplet sort sæt. Og jeg synes egentlig, at ja, det er ret fedt. Nu er der helt sikkert nogle af jer, der sidder og tænker, hvorfor pokker går I lige pludselig med blå jeans, når I skal sådan en tur til Iran? Og hvorfor har I ikke valgt også at få et par sæt, et par bukser matchende til jakken? Og det er sådan, at vi har gennemgået alt det her tøj med, hvordan det er i sikkerhed, hvor meget det kan tåle i forhold til, hvis man skulle kure hen ad asfalten, og også i forhold til tryk, hvis man vælter med så stor en motorcykel. Og der er det her altså det perfekte match. Dertil kommer vi selvfølgelig også til at have et sæt regntøj med, som vi kan trække ud over. Men vi kommer ikke til at have ekstra jakke eller ekstra bukser med. For når man skal på sådan en tur som den, vi skal på, hvor vi også kommer til at skal sove i telt undervejs, det bliver jo ikke en tur med hotel hele tiden osv., så er der begrænset mængde af plads. Så derfor er det sæt, man har, det er det, man har, og det er det, man går med. Og det skal sidde ordentligt, det skal passe, og det skal være rart at have på, så man også får det brugt. Og det er derfor, at vi har valgt lige netop det her sæt. Det her er sættet, der er til at holde ud og have på, der er til at have med at gøre, når det regner også, der er til at have med at gøre, når der lige pludselig bliver plus 40 grader nede i Iran. Alt i alt så er det her det bedste all-around-sæt, vi overhovedet kan få til den her tur, og det er derfor, vi har valgt det. Og skulle man få lyst til at købe et lignende eller noget i nærheden af det, så kig endelig ind forbi Motorhaus i Hjørring. Jeg vil godt love jer for, at de tager godt imod jer, og de vil rigtig, rigtig gerne hjælpe jer. Håber, I har nydt den her video her. Vi er i hvert fald mega glade for, at vi nu er blevet klædt godt på til den her tur, og nu skal vi simpelthen bare videre i planlægningen.